Sådan lige til indledning, der har jeg valgt et citat af den franske filosof Simone de Beauvoir, som jo har sagt de her ord om, at det er jo sådan, at det ligesom er både den måde, vi ser verden på og fortæller om den på, det er ud fra den mandlige synsvinkel. Og det er egentlig, hun har jo ikke tænkt på vores bibel, da hun sagde det her, men vi kan roligt regne med, at det gælder altså også vores kristne bibel, at sådan er den skrevet og overvejende tænkt. Sådan er det bare, ikke også? Det er jo ikke noget, vi behøver at diskutere, det er bare lige sådan en forudsætning, at det er sådan, det var dengang. Og så sådan lige har jeg også sådan lige sådan lidt til indledning den her bog, som heller ikke har noget med Bibelen at gøre, Usynlige kvinder. Men det er en bog, som jeg er blevet opmærksom på, og som jeg på en måde synes er utrolig interessant. For eksempel så er det sådan nu, lige for tiden er jeg tit ude at holde foredrag, og mandag for eksempel var jeg i Holstebro, en lang køretur fra Nyborg. Og så er min mand indimellem med, og så skiftes vi til at køre, og så siger han til mig, jamen altså, hvorfor holder du ikke lidt længere op på rattet? Så har du mere kontrol over bilen, ikke? Ja. Og det har han jo fuldstændig ret i. Men hvad er problemet? For så kigger han, så siger han, nå ja, din arm er for korte. Ja, og det er fuldstændig rigtigt. Min arm er lidt korte, ikke? Så det er ikke så nemt sådan at sidde der overlænt og styre bilen, som han nu kan, ikke? Jeg kører udmærket, det er slet ikke noget med det at gøre, men det er sådan set det, som denne her bog handler om, at den her britiske journalist har fundet en række eksempler frem på det her med, hvordan for eksempel, når man konstruerer en bil, jamen så gør man det ud fra den gennemsnitlige mandekrop, og al medicinsk forskning, hvad har den højeste prioritet? Alt det, der har med mændene at gøre. Og det gælder sådan set alle, ja, han har sagt, områder af vores samfund, og det er jo til at græde over, men det er da godt, at det bliver sagt. Ikke også? Ja. Så derfor er den her bog også lige med i dag, bare som sådan en lille, skal vi sige, parentes, så kan det jo være, at I går hjem og læser den. Her kommer så min bog, De Skjulte Ledere, som kom i oktober 21, og som har været ja, en eller anden form for fantastisk gennembrud, og også øjenåbner, også for mig selv. Jeg har egentlig gået med den her bog ind i hovedet, jeg kan ikke sige altid, men i hvert fald kan jeg sige, siden jeg begyndte at læse teologi på universitetet tilbage i 1985, og altid har interesseret mig for de her ting. Jeg har interesseret mig for de her ting, jeg har fulgt med, hvad Peter sagt og skrevet. Jeg har faktisk skrevet Ph.D.-afhandling om Thomas' evangeliet, det er på Apokryfe Thomas' evangelium, og Guds riges lignelser i det. Så jeg har ikke sådan dengang forskningsmæssigt været sporet ind på kvinderne, men har alligevel været det på, kan vi sige, sådan på sidelinjen. Og så har jeg hele tiden tænkt, en eller anden dag, så skal jeg skrive den her bog om alt det spændende, der er i forskningen om det her. Og så har jeg bare ikke haft tid, og så har jeg ligget vågen om natten og tænkt, der bliver jo en anden, der skriver den før mig. Hvis I kan forestille jer mareridtet, ikke? Og så har jeg også tænkt, jamen når jeg endelig får den skrevet, så er der jo ingen, der gider læse den. Så er det jo alt for sent, ikke? Ja. Og så fik jeg den så endelig skrevet, det er blandt andet lidt hjulpet af den her lidt rolige coronatid, ikke? Også fik jeg den skrevet, og den kom. Og så kunne jeg jo bare mærke, at ups, den kunne faktisk ikke være kommet på noget bedre tidspunkt. For det var jo lige nu, der var den her interesse for kvinderne. Jeg har været præst siden 2005, mange år efterhånden. Og det kender I måske også, at nogle gange så kan de her kirkelige cirkler, de kan godt være lidt lukkede. Hvis jeg skriver en kronik måske, eller et læserbrev, så er det typisk i Kristelig Dagblad. Og når jeg holder foredrag, jamen, så er det typisk som her ved en kirkehøjskole, indimellem også på Folkeuniversitetet. Men det er sådan lidt et miljø, der godt kan lukke om sig selv. Og noget af det, som har været en kæmpe glæde for mig ved det her, det er, at jeg har fået kontakt med nogle andre, kan vi sige, områder, nogle andre segmenter i samfundet. Og så oplevede det også en interesse for det her emne. Her er mine andre bøger om Thomas' evangeliet og Maria Magdalenes evangelium, som jeg også nok skal vende tilbage til. Men en af dem, som jeg blandt andet har haft en spændende samtale med om det her, det er den unge historiker, der hedder Gry Jeksen. Og hun er et eller andet sted henne, sådan en, som er på alles læber. Hvis man går ind og kigger på hendes hjemmeside, så er der sådan, du ved, prisen det år. Altså hun har bare vundet så mange flotte og velfortjente priser for sine bøger. Og hun har jo simpelthen gjort det her med, at hun har ingen sådan set stort set interesse for Bibelen heller, men hun har simpelthen fundet alle
eller ikke alle, men mange kvinder, som ikke, der ikke før er blevet fortalt om op igennem historien. Det kan også være sportsstjerner, alt muligt forskelligt, og så fortæller hun deres historie. Hun har lavet en børnebog om det, hun har lavet en malebog om det, hun laver plakater om det, hun er så dygtig. Og så laver hun podcast, og som I kan se der, så har hun også lavet en podcast med mig, hvor vi snakker om min bog, og og hvor hun så selvfølgelig lige har lavet en forside ud fra bogen. Hun arbejder sammen med en meget, meget dygtig grafiker også. Og det er bare spændende for mig at sidde og snakke med det her om sådan et menneske, som er fantastisk formidler, uddannet historiker, men som så fortæller, jamen det der med kristendommen, nej, men det er jo egentlig ikke noget som sådan på den måde. Det er slet ikke hendes boldgade, vel? Men nu vil hun altså gerne høre om det her og blive interesseret i det. Og det har jo så også betydet, for eksempel, når jeg går tur med hunden derhjemme i Nyborg, så er det jo heller ikke alle mine naboer, der kommer lige meget i kirken, og det skal de slet ikke høre noget for, men så kan det være, at de lige stikker, en yngre kvinde måske stikker hovedet over hækken og siger, fed podcast, og så ved jeg godt, hvad hun snakker om, ikke også? Og der tænker jeg jo, sådan små dryp i vandet, ikke også, kan være godt, at vi kommer lidt ud over kanten, også os præster. En anden, som jeg har talt med i sådan en podcast, det er Charlotte Rørt, som nogle af jer måske kender, og det ligger jo inde på nettet forskellige steder, det her, hvis man har lyst til at høre mere. Og så er der Noelle, som er sådan en, også en ung kvinde, som interesserer sig meget sådan for spirituelle emner, og hun er heller ikke en overhovedet, der er inde på det kirkelige, men hun hørte også om det her med kvinderne i Bibelen og sagde, ups, du skal da komme ind og snakke med mig, det vil jeg gerne høre noget mere om. Og det har også været rigtig spændende at få hendes vinkel på tingene. Hun havde min bog med på sommerferie sidste år, og der fortalte hun indimellem, så blev hun så vred, så hun var nødt til at gå en tur, fordi hun kunne simpelthen ikke holde ud alle de uretfærdigheder, som vi andre jo har vendet os til, ikke? Og ikke engang stiller spørgsmålstegn ved, men for hende, som slet ikke var inde i det kirkelige, det var simpelthen for meget. Så. Men vi fik en god samtale også. Så er der arkeologen Jeanette Varberg, som nogle af jer måske kender, inspektør på Nationalmuseet, og hun laver blandt andet de her fortællinger, Varbergs Danmarks historie, som ligger på Nationalmuseets hjemmeside, og vi har også haft en god snak, synes jeg, om kvinderne i den tidlige kristendom. Så jeg skal lige sige, at den der kristendom var kvinder værst, var ikke hverken Jeanettes eller min overskrift, men der er jo altid noget redaktion på, når man laver sådan noget her, så sidder der en dygtig journalist og siger, nu skal vi lige gøre det lidt mere spændende, ikke? Men så det er ikke altid, man får lov at vælge. Så er der endnu en samtalepartner, jeg har haft, og det er nok måske den gruppe, som jeg har været allermest glad for at tale med om det her. Og det har også givet et meget synligt resultat. Det er Folkekirkens skoletjeneste. Og hvis nu ikke alle kender det her med skoletjeneste, så er de jo faktisk i alle stifter, at man har dygtige lærere og præster, der arbejder sammen om, hvordan forkynder vi, men hvordan formidler vi kirken og kristendommens historie til skolerne, så lærerne kan byde ind og få noget relevant materiale. Og Folkekirkens skoletjeneste her i Region Midtjylland, de har simpelthen lavet et materiale ud fra min bog, som hedder Kom frit frem. Og det, jeg står med, det er plakaten, som man så får ud at hænge i skoleklassen, hvis man byder ind på det her materiale, som jo er gratis. Og så er der folder, og så lærerne simpelthen bare lige, jeg vil ikke sige, kan læne sig tilbage, men der er i hvert fald et rigtig godt arbejde. Det henvender sig til 7., 8. og 9. og 10. klasse. Så hvis I kender nogle lærere, så skal I sige til dem, I skal bare ringe til jeres skoletjeneste, hvis I har lyst til at arbejde med jeres elever med det her emne. Så sådan. Og så kommer der lige her et vanvittigt langt citat fra min bog. Og det er alt for meget til, at I kan sidde og kapere det nu. Så derfor får I sådan en lille bitte kort opsummering af det. Men vi ved jo det her med, at vi har to skabelsesberetninger i vores Bibel, i vores gamle testamente. Vi har den første skabelsesberetning, hvor vi jo hører det her med, at Gud skabte Adam og Eva, manden og kvinden. Han skabte dem i sit billede. I Guds billede skabte han dem, som der vist står nogenlunde præcist, og det er jo det, vi bruger blandt andet i vores vielsesritual. Så har vi jo også vores anden skabelsesberetning, som jo går direkte over i syndefaldsmyten, som jeg vender tilbage til lidt senere, når vi skal til at læse Timotheusbrevet sammen. Han bruger det nemlig ret godt, kan man sige, eller grundigt, for nogle ord, man nu vil sætte på. Men det, som man altså kan sige med de her to skabelsesberetninger, for i skabelsesberetning nummer 2, der er det jo, at vi hører, at kvinden bliver skabt af Adams ribben som en medhjælp til ham, og der, hvor
i den første skabelsesberetning er det jo Gud, der giver Adam og Eva deres navne. Der skiftes lidt fokus i anden skabelsesberetning, så er det Adam, der giver både kvinden og dyrene navne. Og det, som man sådan siger, det er jo, at her med anden skabelsesberetningen, der kommer et kvindefjendsk perspektiv ind i vores urhistorie. Og igen, sådan er det. Men den lader vi lige ligge der, indtil vi begynder at kigge på Timotheus. Og så kommer vi så lidt videre til, hvad vi sådan primært skal snakke om i dag. Og det er jo det her med, at vi kan se i mange tilfælde, at kvinder på det nærmeste blev tiet ihjel. Deres historie blev skrevet om, så det passede med tidens kvindesyn. Og stærke kvinder, her kunne man nævne Maria Magdalene, med religiøs autoritet fik sjældent lov til at overleve som sådanne op gennem historien. Vi skal høre, hvordan Maria, Jesu mor, måtte sænke blikket. Junia blev gjort til en mand, og Maria Magdalene jo til en budfærdig synderinde. Og så skal vi jo diskutere også, om Paulus nogensinde har sagt, at kvinder skal tie i forsamlinger. Ja. Yeah. Så det behøver vi sådan set ikke at snakke så meget om, for det har han aldrig sagt. Og jeg skal nok, hvis nogen er i tvivl, fortælle jer, hvordan jeg kan begrunde det. Men I får også lige en mindesten. Og den er jo sat over Skovkirsten. Er der nogen af jer, der nogensinde har hørt om hende? Jeg har selv først hørt om hende her for få dage siden, og så tænkte jeg bare, hun skal da med her blandt mine slides. Den her sten, den er rejst over hende, fordi hun jo var en kvinde, som tilsluttede sig den grundtvigske bevægelse. Hun kom fra en baggrund som mormon, men blev altså draget af det grundtvigske og blev meget hurtig lægprædikant. Og det fortælles altså om hende, at hun nogle gange, når hun så holdt sådan en lægprædiken, så bad hun simpelthen om, at der skulle være mørkt i lokalet, fordi det var for stor en udfordring for folk, at de både skulle høre en kvindestemme og så også se en kvinde, der talte. Så hvis der ikke var noget lys, så var det lidt mere tåleligt, det med kvindestemmen. Ja. Så hopper vi hastigt videre til Københavns Domkirke, hvor Frue Kirke, kan vi vel godt sige, ja, nu er jeg jo i Jylland, så skal jeg passe på med, hvad jeg siger. Jeg er selv født i Kragelund, så det er ikke helt galt med mig. Københavns Domkirke, hvis vi nu går ind der, og vi forestiller os, at vi har nogen med, som slet ikke kender noget til kristendommen, som aldrig har hørt om det. Det kunne være nogle børn, som ikke bare er opdraget med den kristne tro. Det kunne være en, der kom fra en fjern verdensdel. Og så skulle vi da lige vise kirken frem, og så bruge kirken, det vil man jo gerne, som fortællerum. Og hvis man så kigger sig omkring derinde, så er der jo altså, jeg er ked af at sige det, der er jo ikke noget vej med mænd, men der er bare kun mænd. Ja. Der er Kristus, og så de 12 apostle. Lidt, kan man sige, hvad skal man sige, skævt måske. Jeg siger ingenting, I kan selv tænke. Måske er I også uenige med mig. Ja. Men altså, der er jo en grund til, at han gjorde sådan, den gode Thorvaldsen. Han var jo i sin, kan vi sige, gode ret og bedste overbevisning. For vi har dem jo i vores evangelier, der har vi de her såkaldte disciple eller apostellister. Her er vi i Matthæus evangeliet, Jesus kaldte sine 12 disciple til sig og gav dem magt og så videre, og så kommer navnene på de 12 apostle, og det er jo sådan, at disciple betyder jo på græsk elev, og apostel betyder udsending, og disciplen, de er jo begge dele, for de er jo elever af Jesus, og når han så sender dem ud, så bliver de apostle. Så de to ord kan vi bruge lidt i flæng om de her, ikke også? Paulus kalder sig jo ikke disciple, men han kalder sig jo netop apostel, fordi han nåede jo ikke at være elev af Jesus, men var alligevel apostel jo, fordi han betragtede sig som udsending af evangeliet. Men altså, så kommer det jo her navnene på de 12 apostle, og så kommer de ellers, Simon, kaldet Peter, Andreas og så videre. Det sker indimellem, når jeg er ude og fortæller om det her, så er der en, der rækker hånden op og siger, de 12 navne, dem kan jeg udenad, for dem lærte vi, dengang jeg gik i skole. Men det er jo ikke alle måske, der har lært det. I dag er der jo måske, hvis man går ud på gaden og spørger folk, hvad er en disciple, så er der måske nogen, der kigger på en øje, det ved vi ikke. Men i hvert fald, det vi skal hæfte os ved her, det er jo, at man regner i dag i forskningen med, at det her 12-tal, det er symbolsk.
Kristendommen opstod jo som en sekt eller en retning inden for jødedommen, og der kan vi jo sige, at det her 12-tal havde jo en enorm betydning netop inden for det israelitiske og det jødiske med, at det viser tilbage til Israels 12 stammer. Så hvis du vil fortælle nogen noget, kan vi sige, spritnyt og overraskende og verdensomvældende, så det jo var det her budskab om Jesus, så er det godt også lige at tage noget, de kender i forvejen, så er det hele ikke helt så voldsomt. Så det her 12-tal, det gør, at de har følt sig trygge, og det har givet noget, hvad skal vi sige, substans for det her. Så man regner altså med i forskningen i dag, at Jesus har ikke gået omkring med de her 12 navngivende mænd, men 12-tallet er symbolsk. Og vi kan se også, hvis vi så sammenligner de forskellige lister, vi har, af de her såkaldte disciple- eller apostellister, så er det, de fleste af navnene går igen. Peter for eksempel, det er klart, han er så central, som han er, men der er også nogle af dem, der kan afvige, og det viser også, at det har måske ikke været så stabilt, som det indtryk, man nu kan få, hvis man går ind i Københavns Domkirke for eksempel. Så er vi i Christianskirken i Fredericia, som jo blev udsmykket af Bjørn Nørgaard, og der er jo den her berømte alterfrise, og der stod faktisk i Kristeligt Dagblad, at de skrev om den her alterfrise, at Christianskirken faktisk skrev verdenshistorie med den her alterfrise, at det var enestående. For der sidder Kristus jo i midten, og så er der 6 mænd ved den ene side, og 6 kvinder på den anden side. Og Bjørn Nørgaard har selv sagt om sit værk, at han ved jo godt, at den kirkelige tradition fortæller os, at ved den sidste nadver, der var der 12 mænd til stede. Men, siger han, i dag er situationen jo en anden, og det synes jeg godt, at min kirkekunst må afspejle. Og det synes jeg er nogle gode og centrale ord af Bjørn Nørgaard i forhold til også, hvordan vi måske tænker vores liturgi og mange andre ting. Altså det her med, at vi må godt, selvfølgelig skal vi være bibeltro og så videre, men vi må også godt måske lige reflektere lidt over, hvad gør det for eksempel ved et hold konfirmander, hvis de hver eneste gang, de kommer ind i kirken, jamen så oplever de kun alt det maskuline, for eksempel. Så der er altså noget, kan vi sige, nyt på vej der. Og så vil jeg så spørge jer, kvindelige disciple, har vi det? Eller hvad tænker I ind i jeres hoved, når I tænker på en disciple? Måske tænker I på Peter. Måske tænker I på Johannes. Måske tænker I på yndlingsdisciplen, der er jo nok at tage af. Måske tænker I på Maria Magdalene og kvinderne fra Galilea. Ja, så der er nok at tage af sådan set. Men jeg synes, det er spændende at diskutere det her og se på, hvad teksterne siger. Og en af dem, som jeg støtter mig til, det er søster Abraham. Og jeg kan sige, at jeg har holdt det her foredrag mange gange. Jeg har faktisk meget, meget få gange holdt det, hvor der ikke var nogen til stede, der havde mødt søster Abraham. Så det er der måske også her. Det kan være. Det kan også være, der ikke er. Det er ikke så afgørende. Men altså, søster Abraham endte jo sit liv som selvbestaltet nonne i Jerusalem, og var jo en fornem ikonmaler og underviste jo også i det. Og denne her ikon, den læste jeg faktisk først om i hendes nekrolog, som var i Kristeligt Dagblad. Hun døde jo i 2017. Og den er jo malet over vandringen mod Emmaus, en af de allersmukkeste beretninger i Lukas evangeliet. Vi husker det sikkert, det her med, at 2 disciple går mod Emmaus, og så kommer der en og går sammen med dem, og de ved ikke, hvem det er. Og så først om aftenen, som der står, da de bryder brødet sammen, der åbnedes deres øjne, og de så, at det var Kristus. Det her motiv er jo malet mange gange op igennem kunsthistorien. Og Grundtvig har digtet salme over det og så videre. Søster Abraham er mig bekendt den eneste, som har haft, hvad ord skal jeg bruge, fantasien, modet, videt til at male den ene af de 2 disciple som en kvinde. Så jeg har altid søster Abraham med, og jeg kan fortælle også, at lige da min bog var kommet, var der en stor artikel om den i Politikken, og den var på forsiden af deres kultursektion, og det her billede var i pæn størrelse ledsaget den tekst, der nu var.
Og det er, ikonen er ejet i dag af Anders Laugesen, som jo laver blandt andet de her gode udsendelser på radioen Pilgrim. Og han ringede til mig og sagde, har du set Politikken i dag? Søster Abraham ville have været stolt. Og det håber jeg, hun ville have været. Jeg har en masse skønne billeder med i min bog, og det her, det er dem, som jeg holder allermest af. Så er vi i Markus Evangeliet, kapitel 15, og der er vi fremme ved dem, hvad der står i vores Nye Testamente om kvinderne. Der var også nogle kvinder, der så til på afstand. Blandt dem Maria Magdalene og Maria, mor til Jakob den Lille og Josef, samt Salome. De havde fulgt ham og sørget for ham, da han var i Galilea. Og der stod mange andre kvinder, som var draget op til Jerusalem sammen med ham. Og det, som I måske husker, det er jo, at Markus evangeliet består jo af 16 kapitler. Så her der er vi altså i slutningen af Markus evangeliet. Og vi er også, det er jo korsfæstelsen, som de står og ser på afstand, som der står. Så vi er virkelig i Markus evangeliets slutning. Men det er altså først der, at de bliver nævnt, kvinderne. Og det er jo sådan med Markus evangeliet, at det ved vi jo med nogenlunde sikkerhed, ret stor sikkerhed, at det er det ældste af vores fire evangelier, altså det, som blev skrevet ned først omkring år 70, regner vi med. Så kommer Matthæus, Johannes og Lukas, så lidt senere. Så der er vi altså i vores ældste evangelium, det som blev skrevet ned først, der er vi altså helt hen i slutningen, før vi hører om kvinderne. Men til gengæld så hører vi jo om dem, at de har været med, kan vi godt sige, fra begyndelsen. For de havde fulgt ham, står der, da han var i Galilea, og det er jo der netop, hvor det hele tager sin begyndelse. Så står der det her med, at de havde fulgt ham. Og der kunne vi jo godt sige, at det er jo egentlig en meget enkel måde at sige på, at man er nogens disciple, at man følger ham. På engelsk, der hedder det faktisk det samme, man siger followers, altså følgere af Jesus, om disciplene. Og så står der jo det her sørget for ham, da han var i Galilea. Det ord, det kommer vi til at se også i Lukas, så det venter vi lige lidt med. Men ja, så vil jeg også godt lige have jer til at lægge mærke til det her, at de her kvinder fra Galilea, som vi tit kalder dem, fordi de altså har været med fra Galilea, de er altså ikke de eneste, for der var også mange andre kvinder, står der, som var med. Og så igen, hvis vi lige sådan bryder billedet af, at Jesus vandrede omkring med 12 mænd, at der var nok flere mænd, som så, og der var nok også kvinder iblandt dem. Maria Magdalene, hun er nævnt først. Så kommer Maria, mor til Jakob den Lille og Josef, samt Salome. Det er bemærkelsesværdigt med Maria Magdalene og Salome, at de ikke bliver nævnt ved en mandlig slægtning. Det gør man normalt, refererer til kvinder netop ved en bror, eller en husbund, eller en far, hvad der nu er. Men de her har altså åbenbart, det har ikke været vigtigt her. Det vi kan se med Maria Magdalene, fordi hun er jo ikke helt, kan vi sige, ucentral. Og jeg skal lige sige også, at det næste, der jo sker, det ved I, at så går de jo ud til graven, og så bliver det jo dem, der bliver opstandelsesvidner, de her kvinder. Det kommer ikke til at sige ret meget om her i dag, fordi jeg tænker, at det er noget, som vi alle sammen ved, og som der er sagt og skrevet så meget om. Så jeg vælger altså at tage fokus på noget af det, som ikke måske er så, man ikke kigger på. Men det betyder altså ikke, at I skal gå hjem og tænke, ind der præsten fra Nyborg har hun aldrig hørt om påsken. Det må I ikke tænke. Men lige her holder vi lige fast i Maria Magdalene. Fordi det vi kan se, det er, at hver gang hun er nævnt i vores evangelier, så står hun altid først. Der er et sted, hvor hun ikke står først, og det er i Johannes evangeliets korsfæstelsescene, hvor hun må vige pladsen for Jesu mor, som jo spiller en særlig rolle i Johannes evangeliets også korsfæstelsescene. Så der står hun først, Jomfru Maria. Men her, der er det altså alle andre steder, der står Maria Magdalene først. Vi kunne sammenligne det med, at når Peter han nævnes, når der er flere mandenavn, der nævnes, så er det også altid Peter, der står først. Så noget tyder på, at de hver især har haft ligesom en central position som repræsentanter for henholdsvis kvinder og mænd i denne her, skal vi kalde det, Jesu bevægelse,
slipper vi måske for det her ord disciple, som også kan være lidt kantet måske. Lukas evangeliet, kapitel 8. I den følgende tid gik han fra by til by og fra landsby til landsby. Så her er vi altså lige mens det sker. Her er vi i Galilea, mens de er på vandring. Og I kan se også, her er vi i Lukas evangeliet, kapitel 8, som jo på ingen måde er slutningen på det lange Lukas evangelium. Sammen med ham, altså Jesus, var de 12, og nogle kvinder, der var blevet helbredt for onde ånder og sygdomme. Det var Maria, med tilnavnet Magdalene, som 7 dæmoner var faret ud af, og Johanna, der var gift med Kusa, en embedsmand hos Herodes, og Susanna og mange andre. De sørgede for dem af deres egne midler. Så her kan vi se, at Salome er ikke nævnt her. Vi kan ikke vide, om hun var der. Og vi kan se også, at hende, den anden Maria, der var mor til de to, hun er heller ikke nævnt. Susanna hører vi faktisk ikke om andre steder end her. Og det er det samme med Johanna, der var gift med Kusa, en embedsmand hos Herodes. Det vi kan fæstne os ved i hvert fald, det er, at hvis man er gift med en embedsmand ved hoffet, så har man nok haft penge på lommen. Og det passer jo også fint med, hvad der står. De sørgede for dem af deres egne midler. Det her det er fra 92-oversættelsen, altså vores autoriserede oversættelse. Hvis jeg havde valgt at tage den tidlige oversættelse med, som kom i 1946, så ville der stå her, de gik dem til hånde med det, de nu havde. Så der har man været lidt mere forsigtig med at tænke måske på hende her, Johannas finanser, hvad hun nu har haft af mønter i lommen. Den her, de sørgede for dem, at deres egne midler er bedre. Der står simpelthen deres egne midler, det passer bedre med den græske grundtekst. Og så er der det her ord, sørget for. Jeg ved, I kender det. Diakonein hedder det på græsk. Diakon blev jo ret tidligt i den kristne bevægelse, blev jo ret tidligt et embede. Og det her diakonein, det var jo også i Markus evangeliet, havde sørget for ham, da han var i Galilea. Det er det samme ord, der står. Så det bliver også brugt om Paulus. Paulus siger for eksempel, at han er i evangeliets tjeneste, er det oversat ved, så vidt jeg husker i brevene, i Paulus' breve. Men her, når man taler om kvinderne, så bruger man altså lidt et andet udtryk, sørge for. Og det er så noget, jeg er meget optaget af, og jeg er optaget også af en anden fortælling i Markus evangeliet, som jeg tænker, og I nok måske kender. Den er simpelthen så kort i Markus evangeliet. I virkeligheden er det bare 2 linjer. Og I husker den måske, helbredelsen af Peters svigermor. Den er faktisk i alle de 3 første evangelier, Matthæus og Markus og Lukas. Men nu tager jeg Markus igen, fordi det er det ældste af de 4 evangelier. Og der er vi faktisk i synagogen i Kapernaum, og vi er i begyndelsen af Markus evangeliet. Der, hvor alle disciplene bliver kaldet. Husker det, fiskefangsten, og så videre. Og så er det jo, at Jesus og Simon Peter har været i synagoge i Kapernaum. Og så går de, som der står, hjem til Simon Peter, til hans hus. Og der ligger den her svigermor syg. Og Jesus går jo lige hen og helbreder hende med det samme. Kan I huske, hvad der sker så? Hun rejser sig op og sørger for dem. Hun rejser sig op, og de er kun egen. Nemlig, ja. Og jeg vil jo våge på, måske at sige, ligger der mere i det end det, at hun også på en måde gør tjeneste som disciple. Så tager vi altså også lige den her fantastiske fortælling om hende, der salver Jesus. Som jeg også ved, I kender. Det her med, at Jesus jo ligger til bords i et hus, og så kommer der en kvinde ind og salver ham. Den fortælling, den har vi i alle 4 evangelier. Hos Johannes igen, han har det med ligesom at skabe sine egne fortællinger ud af det, og gøre det jo formidabelt. Der er det jo Maria, der er søster til Martha, Lazarus' 2 søstre, der er den kvinde, der kommer ind og salver Jesus. Her er vi igen hos Markus, og der kan I se, der er hun faktisk meget anonym kvinde. Der kom en kvinde, mere hører vi ikke, at hun har den her krukke med salven selvfølgelig, og så hører vi jo om, hvad det er, hun gør. Og der skal vi så lige igen lægge mærke til det her med, hvor er vi henne i Markus evangeliet? Vi er jo i kapitel 14. Før der var vi i kapitel 15, hvor vi jo havde korsfæstelsen. Inden da,
der har vi jo hele optakten til lidelseshistorien.